langs igen. Fuldstændig samme bevægelse. Hvor er den baglæns? Ja, jeg sidder bedre på de ben end på den anden. Det er måske ikke noget forskel. Jeg kan sagtens være forskel. Og gå ned. Den fik jo alligevel. Hvor synes du lige her til sidst, hvor synes du brugte allerflest kræfter i den her? Den sidste her? Ja, hvor du kom baglæns op. Det var når jeg var helt nede på den. Hvorhen brugte du? Hop. Jeg brugte det ben, tror jeg. Ja, du kan gerne prøve igen, og så prøv lige at mærke, hvorhen er det mest ansvar? Bare lige for at få et billede af det. Jeg synes, jeg brugte låren her. Men det kan godt være, ikke? Nej, nu var det armen. Ja. Den der, ikke også? Ja. Hvor du egentlig, du kommer her, og så kommer du det sidste stykke op ved at bruge forsiden af skulderen. Ja. Ja.